Nogle kunder ved det allerede fra start af, hvordan deres produkt skal testes. De er måske kommet og fået lavet brandprøver i mange år. Så har vi også nogle kunder, som er temmelig grønne på markedet, som ikke helt ved, hvad det er, de skal. Og der er vi selvfølgelig klar til at hjælpe med de forskellige prøvningsstandarder, eller om der er noget produktspecifikt for den her kunde. Vi kører test efter EN-standarder. Prøvningen kan bruges i hele Europa. I slutdokumentationen bruger du til at vise brandrådgiver, hvad dit produkt opfylder af egenskaber inden for brand. Og efter testen så har vi 2 til 3 ugers leveringstid på testrapporten. Og når testrapporten er godkendt af begge parter, så er der 1 til 2 ugers levering på klassifikationsrapporten. Produktet bliver opbevaret her hos os hos DBI, så får vi det opbygget. Vi tester det, laver en testrapport og en slutdokumentation. Hvis du har en specifik løsning, som ikke helt passer ned i de rammer, der er sat her, så kan vi indgå en dialog med jer, og så snakke om det her specifikke til en byggesag, hvor vi så finder en løsning i fællesskab. I mange af de tilfælde så ser vi også en større efterspørgsel på facadetest, SP105, hvor at vi også har et rigtig dygtigt team, der kan indgå i en dialog med, hvordan skal vi få prøvet det her over i vores nye facadehal.